med dem, der står først på programmet i dag, nemlig AC Milan. De har Galli på mål, Franco Baresi som libero med nummer 6. Så har vi et forsvarskæde, der hedder Tassotti med nummer 2, hollænderen Frank Rijkaard med nummer 5 og Maldini med nummer 3. Og en midtbane med Donadoni, der er meget overraskende at komme med. Han spiller med nummer 7. Det er Colombo med nummer 4, Ivani med nummer 10 og Ancelotti med nummer 8. Og endelig angrebskæden Virtis med nummer 11 og hollænderen Van Basten med nummer 9. Inters hold, som her står klar til at give bolden op, er Senga på mål med nummer 1, Verdelli som libero med nummer 6, Bergomi og Ferri som de 2 markeringsspillere med henholdsvis nummer 2 og nummer 5. Så er det en solid midtbane med Bianchi som nummer 7, Mattioli nummer 4, Baresi, storebroren med nummer 3, Berti med nummer 8, Fana med nummer 9, også en af overraskelserne i dagens holdopstilling, og vesttyskeren Lothar Matthäus med nummer 10, og så endelig Serena helt i front med nummer 11. Og det er Christian Holmstrøm, det er først og fremmest midtbanen, solid midtbane, Inter satser på. En solid midtbane og et meget stærkt forsvar. Inter er det hold, der har scoret færrest mål mod, og det skal blive spændende at se, hvordan kampen udvikler sig i dag. Det er det prestigefyldte opgør, hvor der er ingen tvivl om, at Milan vil arbejde fremad, og Inter vil prøve at forsvare sig og så slå kontra. Ja, Milan skal frem på banen. De er 5 point efter Inter, som fører den italienske liga, som vi netop så det på stilleskiltet. Her kampens første frispark, begået af Inters Serena her med nummer 11. Og det var mod netop en af de spillere, som vi lige fik set interviewet inden opgøret. Paolo Maldini, 20-årig Paolo Maldini. Men som sagt, Milan altså 5 point efter Inter i tabellen. Og et nederlag i dag, ja, det vil betyde nok et afgørende farvel til mesterskabet. Det, der også er interessant i dag, er jo, at det er faktisk 2 forskellige spillestile, der mødes i dag. I Italien er man jo de senere år begyndt at spille en mere offensiv form for fodbold, som vi har set i disse tv-kampe. Men Inters træner Trapattoni, der jo var 10 år i Juventus, er stadigvæk tilhænger af den gammelkendte italienske spillestil med meget hård mandsopdækning, hvorimod Milan, som jo har været under indflydelse af Nisse Lidholm, og nu har succestræneren Sacchi ved roret, mere er tilhænger af den hollandske kontinentale spillestil, hvor man satser fremad i alle rækker og spiller zone bagud. Det skal blive spændende at se, hvordan de 2 spillestile kommer til at stå over for hinanden i dag. Men altså frisparket her til Milan, og det er Milan, der bevarer bolden her. Det er Inter Fana, som vi måske kan huske, spillede i Verona sammen med Preben Melkjær for 3 år siden. Her den milanesiske anfører Baresi tilbage til målmanden Galli. Maldini her. Han var faktisk lidt tvivlsom på grund af en mindre muskelskade, men blev klar. Det gjorde derimod hollænderen Ruud Gullit ikke. Han har faktisk ikke spillet en hel kamp for Milan i denne sæson, og det har været et absolut tab for mesterklubben. Maldini. Donadoni, der blev testet her før kampen, og meget overraskende kom med. Han har været væk siden Milan spillede Europacup-kamp i Beograd mod Røde Stjerne, og der pådrog han sig et kæbevindsbrud og har været væk lige siden, men er altså nu tilbage på Milans hold. Her med nummer 10 Lothar Matthäus, med nummer 4 Mattioli. Ja, det er et gennembrud her for Berti. Et af de store talenter hos Inter, og her kampens dommer, Pietro Delia. Delia, der kommer fra det syditalienske, han kommer fra byen Salerno. Van Basten, Donadoni og Maldini. 80.000 forventningsfulde tilskuere på San Siro. De 66.000 af dem er abonnenter allerede inden sæsonen. Blev der solgt 66.000 abonnementskort. Ganske pæn forretningsstart inden en lang sæson. Her Baresi. Frank Rijkaard. Og Rijkaard igen.
Og kampens første hjørnespark, fremtvunget af Angelo Colombo med nummer 4 på ryggen. Og det er Evani, der trækker ud for at sparke. Med sig har han også Donadoni. Og nyt hjørnespark. Målspark dømmer Pietro Delia. Målspark hos landsholdsmålmanden Walter Senka. I hvert fald en af de to, som i øjeblikket bliver prøvet på det italienske hold, og ventes at komme med i brutotruppen til VM-slutrunden, der afholdes netop i Italien i 1990. Frispark til Fana, og det udløser kampens første advarsel til Colombo. Angelo Colombo. Lad os se, hvad der sker her. Det er Matteoli. Den kommer lidt klodset, den tackling her fra Colombo. I et sådan lokalopgør er det jo ofte de første minutter, der er afgørende for, hvordan man får placeret sig. Og markeringerne er meget snærende i italiensk fodbold i forvejen, men i sådan en kamp som denne her endnu mere. Indkast til Milan. Frank Rijkaard og anfører Baresi. Men nok en af Europas førende på libero-posten, Franco Baresi. Maldini. Altså ikke, det var Ancelotti. Rijkaard. Vi ser allerede bekræftet her i de indledende minutter, at det bliver Milan, der skal skabe kampen med sit zonepres over hele banen og sit angreb med at trække de bageste spillere helt frem i angrebszonen, hvorimod Inter fra forstærkede forsvarspositioner skal forsøge at slå kontra. Men det er et svært forsvar at lukke op. Inters, som nævnt, kun 3 mål er der scoret mod dem i 720 spilleminutter i A-ligaen. Til gengæld tog det blot Bayern München 7 minutter og scorede 3 mål i UEFA Cup-kampen i onsdags, hvor de sendte Inter ud med en sejr på 3-1 her på San Siro. Det er da et chok for træner Trapattoni og for Inter, der havde vundet den første kamp med 2-0 i München. Og Ancelotti laver frispark her. Og igen var det Matteoli, det gik ud over. Evani. Han lægger Van Basten og Virdis. Han er lige ved at komme på skudhold her, Virdis. Pietro Paolo Virdis, der har spillet mere end 300 kampe i den italienske A-liga. 31 år.
hjemmebane. Ja, begge hold er jo på hjemmebane, men i kraft af, at det er Milan, der står først i dagens kamp, så er langt de fleste tilskuere rød-sorte. Trængsel i Milans forsvar. Og anfører hos Inter. Giuseppe Baresi, her er det Fana. Men Serena offside. Serena, som tidligere har spillet i Juventus sammen med Michael Laudrup. Målfarlig spiller. Han har lavet 5 mål i den sæson. Og specielt hovedspillet er han meget stærk. Og libero Verdelli. Verdelli, der er med i stedet for Mandolini. Frispark mener Delia. Eller Serena og Rijkaard. Fana og Colombo kampen bolden, og det bliver Tassotti, der nærmest glider den ud over sidelinjen, men samtidig tror jeg, der er dømt frispark. Vi ser her Fana, som er lidt overraskende kom med i startopstillingen på bekostning af Diaz, hvilket også tyder på, at Inter skal have samlet lidt sammen efter det lidt overraskende nederlag i onsdags. Der er det heller ingen hemmelighed, at argentineren Ramon Diaz og træner Trapattoni ikke har været på den bedste talefod her på det sidste. Det er måske også en af årsagerne til, at Diaz er udenfor, sidder på bænken med ryg nummer 16. Bergomi her, en af de rutinerede spillere hos Inter, selvom han faktisk kun er 24 år. Og Milan-målmanden Giovanni Galli. Rijkaard. Maldini. Matthäus. Ja, han er faktisk lige ved at slippe fri, selvom han bliver pålægget i den berømte sandwich til Lothar Matthäus, der kom til Inter før denne sæsonstart fra Bayern München. Fana. Ikke noget, siger dommer Delia. Van Basten. Smart spil ellers her, Van Basten. Men også godt Inter-forsvarsspil. Franco Baresi. Maldini. Indkast til Inter.
Bergomi. Tassotti og Colombo. Spillet fortsætter, siger dommeren. Rijkaard. Colombo rykker på højre. Donadoni. Ja, flot. Milan-angreb. Hård og effektiv afslutning af Donadoni. Måske lidt for meget lige på målet. Lad os se igen. Donadoni i fri position her. Ja, han rammer næsten bolden for godt. Kan vi sige, havde ramt en lille smule mere urent, en lille smule på skinnebenet, en lille smule på ydersiden af foden, så havde der været mål. Men han rammer meget ofte bolden rigtig godt, Donadoni. Tidligere spillet i Atalanta, blandt andet var med til at vinde over Danmark ved EM-slutrunden i Vesttyskland i juni måned. Her har vi ham igen. Ivani, frispark. Og så vi kan se det første kvarter rundet, og advarsel nummer 2 faldet. Denne gang en Inter-spiller, og jeg tror det var anfører Baresi, der får advarslen. Giuseppe Baresi. Og her står med bolden. Ja, han har faktisk hele sit liv været Milan-fan, men det blev altså Inter, der blev hans arbejdsplads, og har været det de sidste 11 år. Modsat lillebror Franco Baresi, der har været Inter-fan, men de sidste 10 sæsoner har spillet for Milan, og blandt andet var med til at vinde mesterskabet i sæsonen 1978-79. Frispark til Milan. Donadoni med nummer 7 her. Ja, det er Fana, der fik lov til at trylle, inden Colombo kom til. Lothar Matthäus. Og vi ser den respekt, som Inter har for Milan. Det gælder for Inter om at få sænket tempoet en lille smule og få lokket Milans spillere lidt frem på banen, i særdeleshed hvis bagspillerne Baresi og Rijkaard går med frem, ja, så er der mulighed for disse hurtige kontraangreb med Serena liggende helt op på toppen og lurer på chancerne, næsten på grænsen til offside. Og her ikke offside. Lidt for sløset udspark for Galli, var lige ved at skabe en meget farlig situation for Bianchi her. Og så bygges det hele op igen for Baresi. Rijkaard. Og offside på landsmanden Marco van Basten. Markeringsspilleren færdig. Og tilbage til Valder Senga. Som har solen lige i øjnene, hvilket jo også viser, hvor vigtigt det er, at Milan kommer frem på banen, inden solen går ned, og får prøvet eventuelt med langskud og sætte ham på prøver. Fana. Bergomi.
Bergomi tilbage til Senga igen. Mattioli. Serena på kanten af offside, men der er fløjte. Chance til Colombo, men i stedet laver han frispark her mod Færdig. Meget bevægelig spiller Colombo. Det er jo sådan, at de italienske hold, både med deres nummerering af spillerne og i de opgavefordelinger, de har på banen, egentlig er meget traditionelle, men samtidig også indbyrdes fleksible, som vi kan se på de to holds spillefacon i dag. Men den defensive midtbanespiller er motoren på holdet. Som Baresi hos Inter og Colombo hos Milan, ja, det er de, der dækker af bagude, men samtidig hele tiden sætter kraft på midtbanen. Her ligger Van Basten helt alene. Igen Colombo, men der er dømt for hands. Nej, der er dømt indkast. Synes han var lige lovlig højt op med sine strakte arme, Interspilleren. Virdis i luften. Det er svært for målmanden at se, så det gælder om at få skudt hver eneste gang chancen viser sig. Frank Rijkaard, der dirigerer lidt. Van Basten ved at slippe igennem, men har lavet frispark på Færdig. Det er lidt hårdt dømt, vil jeg sige, når man tænker på, at hvor hårdt der egentlig dækkes op i italiensk fodbold, eller i hele taget international fodbold, så når angriberne så også, skal vi sige, viser en lille smule bryst og bringe, så er det lidt synd, der bliver dømt imod dem. Det var ikke helt indlysende. Men i hvert fald frispark her til Bergomi. Og tilbage til Senga. Colombo.
Og et forsvarsspil her af Baresi. Donadoni. Igen Baresi. Og Van Basten. Ja, det er sådan en situation, vi tit og ofte har set Van Basten score fra. Ikke mindst under EM-slutrunden. Ja, han scorede faktisk i søndags for Milan netop fra den position. Men målmanden var på sin post i det her tilfælde. Bianchi, nummer 7. Og vi er godt og vel midtvejs i første halvleg. Stillingen mellem Inter her i det blåsorte og Milan i de rødsorte. Uafgjort 0-0. Forrygende mål af den hovedstødstærke Serena. Perfekt aflevering fra Bergomi, der var gået med frem i højre siden. Og godt dirigeret af Serena. Helt uden for Gallis rækkevidde. Og dermed topholdet Inter altså foran med 1-0. Målscorer her Aldo Serena. Vi ser det her igen. Vi ser her, hvor giftige Inter er, når de bryder modstanderens opspil og lynhurtigt slår kontra med et meget simpelt, men meget effektivt angrebsspil. Man kan godt undre sig lidt over, at Inter er blevet kritiseret så meget i denne her sæson. Trapattoni er blevet beskyldt for at spille lidt kedelig fodbold, men man spiller nu engang med de våben, som man har, og ud fra denne forstærkede defensiv og en tæt besat midtbane, der er man altså livsfarlig, hvis man taber bolden, hvis modstanderen taber bolden i egen forsvarszone. Serenas 6. sæsonmål. Og her var det brødrene i kamp om bolden, og det var lillebror Franco, der fik sidste fod på. Ja, der må vi ikke håbe, at målet betyder, at Inter graver sig ned. Her er chancen til Van Basten. Men færdig for at takle ham lige i skudøjeblikket. Og jeg tror, Inter fortsætter med at spille kampen ud, sådan som man er startet. Det er nu engang deres spillestil, som de har haft forrygende succes med i denne her sæson. Og et lokalopgør Inter-Milan er aldrig afgjort, før kampen er fløjtet af. Der er mange eksempler fra de foregående mange år, hvor de har mødtes, hvor kampene er blevet afgjort i det 90. 20. minut. Så der vil være fuld fart på, kan jeg næsten love allerede nu. Ja, som sagt, det er 204 lokalopgør mellem de to klubber. 78 sejre til Milan, 70 til Inter, og 55 gange er det en uafgjort. Men det er meget sjældent, det ender 0-0, og heldigvis heller ikke i dag. Nej, tværtimod kan man sige, at overraskende nok, også i de perioder, hvor der ikke blev scoret så mange mål i italiensk fodbold, der
stod dette lokalopgør meget ofte på mange scoringer. Der er eksempler på 5-4 kampe og 3-3 kampe og også meget store sejre, henholdsvis til det ene og til det andet hold. Så der kan ske meget endnu, men det er klart, det er vigtigt for Milan at få rytme i spillet og få sat Inter under pres, og samtidig sikre banen. Matthäus. Igen Matthäus. Godt målmandsspil af Galli. Den er svær, den. En svær aflevering fra Matthäus. Den skruer væk fra målet. Matthäus, som må undvære sin landsmand Andreas Brehme, der blev skadet i UEFA Cup-kampen mod Bayern München i onsdags, og næppe kommer med mere end 1988. Tilsvarende kamp mellem de to holds tilhængere. På San Siro stadion er der tradition for storslåede optog, ikke optøjer, men optog på tilskuerpladserne med kæmpe store bannere og slogans, hvor de to holds tilhængere prøver at overgå hinanden, og det er så lige så vigtigt en kamp at vinde, som det er for de to hold spillere på banen. Og det handler ikke kun om de 90 minutter her, som vi får på skærmen. Det handler faktisk om en uge eller mere rundt omkring denne kamp. Lothar Matthäus. Ancelotti. Ja, Mattioli, vi så læg her, ville nok egentlig godt have haft frisparket derovre. I stedet blev det til et Milan frispark. Vi ser situationen her, og Baresi kommer ned og får taklet. Den dommer Elia på spillet fortsætter, og i stedet frispark til Milan. Og stadig her Mattioli liggende. Frispark til Milan her. Jeg tror, de støder hovederne sammen i hovedstødsduellen. Men lad os håbe, det ikke er alvorligt. Det er Baresi, der går op sammen med Evani.
højkant igen. Og altså frispark til Milan. Klip ned fra Milans udskiftningsbænk. Og her Inter forsvarsmuren, Fan er yderst til højre. Både Ancelotti og Virdis står ved frisparksbolden, og også nummer 10 Ivani. Og Milan placerer 2 spillere i det område, hvor målmanden gerne skulle kunne se bolden for at forstyrre hans udsyn. Og Virdis. Ja, forbi muren, men Walter Senga stod, hvor han skulle. Fana Baresi. Serena. Ja, han er faktisk ved at spille Matthäus fri på den hovedstødsaflevering. I stedet en Milan kontra, men her ligger Van Basten mutters alene. Men igen fik vi set, hvor farlig Serena er i luften. Matthäus. Og så agerede Rijkaard stopklods. Der var mange, der før sæsonen var lidt usikre på, hvordan de to Bayern München-spillere skulle klare sig i italiensk fodbold, men man må sige, at de har fået en meget, meget flot start på sæsonen. Matthäus igen. Og frispark til Milan. Ja, der skete lidt af en koldbøtte med Inter før denne sæson. Man sagde farvel til Altobelli, der gik til Juventus, til Schifo, som gik til Bordeaux, og så til Passarella, der rejste hjem til Argentina, og i stedet goddag til tyskerne Brehme og Matthäus, argentineren Diaz, og så Berti og Bianchi fra Cesena. Der skulle ske noget i Inter, og det er der så sandelig også. Skal jeg love for, holdet ubesejret i de første 8 kampe, og fører altså 1-0 her i den 9. i denne sæson. Virdis. Et bragende skud her fra Donadoni. Frispark til Mattioli. Fana Rijkaard. Fana.
hvad siger dommer Delia der? Ingenting. Det er det til gengæld frispark. Det er gået af Donadoni mod Matthäus. Svært ved at få organiseret sit spil på midtbanen, fordi de konstant er i undertal. Inters opstilling i dag med, ja, vi kan næsten sige 6 midtbanespillere i det, kun Serena ligger fremme. Man har Fana ude på venstrefløjen, liggende godt tilbagetrukket i midtbanen, og Matthäus på højrefløjen også tilbage i midtbanen, gør, at Inter hele tiden er i overtal. Nu arbejder Serena igen her på venstrefløjen helt oppe. Og så må Milan trække sine folk frem fra bagerste række, og det åbner altså op for de farlige kontrastød. Man savner bestemt Gyllit i dag til at fylde på midtbanen. Matthäus. Men Maldini får ligneragtigt blokeret, og hjørnespark til Inter. Og det er Ventro Fana, der trækker over i højre siden for sparket. Men man må da sige, der sker noget i hvert fald i felterne. Det er en topkamp blandt, altså mellem to af Europas allerbedste mandskaber. Uanset om Inter blev slået af Bayern München i onsdags. Milan er jo videre i Europacuppen til foråret, så er det to meget stærke hold. Spilles godt fodbold på højt teknisk niveau, og samtidig så er det også en kamp, der kræver fysikken med. Colombo. Der er en far, siger både Bergomi og Senga. Men flot arbejde af Colombo her igen. Rydder sig fri af 2-3 Inter-spillere og får afsluttet. Her har vi ham igen, Colombo. Sparer spillet Matthäus. Yankee. Se hvor svært Milan har ved at komme igennem Inters store midtbanezone. Man dækker godt både i dybde og bredde, og bliver nødt til at spille bagud, og så er Inter på plads. Som skrevet står, kører på de sidste 2 minutter her. Uha. Stor chance til Van Basten lige pludselig. Ja, der var heldig med Inter-forsvaret. Her ser vi så løsningen på det problem. En lang bold frem til de udstødstærke forwards. Både Van Basten og Virdis er jo meget stærke i hovedspillet. Og kan man altid sige, at dem, der ikke er på banen, er altid uundværlige. Men havde man haft Gullit også, så kunne han jo have hjulpet godt til os. Jeg tror også, de krydser fingre for, han snart er med igen. Det er helt sikkert. Van Basten. Baresi. Virdis, og så en chance til Colombo. En størrelse 45 eller 46 i venstrestøvlen, det havde været guld værd.
Det var ikke mange centimeter, det handlede om. Og igen ser vi, Van Basten vinder hovedstødsduellen. Og Virdis kan skyde, men Colombo kommer lidt for sent. Og det er nok noget af det, man kan prøve at bruge som løsning på at lukke Inters forsvar op. Lidt mere spil ude på flankerne, og så skråindlæg ind i strafsparkfeltet, rettet mod de to hovedstødstærke forvars, og så skal andre komme og samle op. Men det var store muligheder til Milan her mod slutningen af halvlejen. Lige før dommer Delia fløjter af, det gør han her for de første 45 minutter af lokalopgøret på San Siro mellem Milan og Inter. Føring til Inter i de sort-blå trøjer, og til de sidste 45 minutter af lokalopgøret mellem Milan og Inter. Og det er Sacchi her, ja, han har haft noget at sludre med spillerne om i pausen. Hvis Milan løber ind i et nyt nederlag, ja, så er de hele 7 point efter Inter, og mesterskabschancen må sige sig være spildt. Men lad os se, efter en hektisk, forrygende, tempofyldt første halvleg, har spillerne virkelig haft brug for denne pause. Også dommeren Delia, som vi så nærmest åndede lettet op, da han fløjtede af fra de første 45 minutter, har haft godt af pausen, og vi er så altså her i gang. Det var Virdis med nummer 11, og stillingen altså fortsat 1-0 til Inter på det mål, som Serena scorede efter 22 minutters spil. Inter angriber altså nu mod venstre. Og Frank Rijkaard tilbage til målmanden Galli. Men Holmstrøm, hvad skal vi gætte på, at Sacchi har sagt til sine spillere i pausen? Jeg tror først og fremmest, han ønsker sig lidt mere gennembrudskraft. Først og fremmest må Milan prøve at skabe lidt flere overtalssituationer. Man har forsøgt, som vi ser her, med lange bolde frem til Van Basten og til Virdis. Og hvis man skal lukke Inters massive forsvar og massive midtbane op, ja, så er det vigtigt, at man får skabt overtalssituationer. Og samtidig afsikre bagude, sådan så Inter ikke, som her, får mulighed for hurtige kontrastød. Men det kræver nok, at man spiller lidt mere i bredden, så man kommer ud på kanterne, og så løfte de farlige skråbolde ind til de to hovedstødstærke angriber, og så samle folk op og holde fast i angrebet på kanten af feltet, for hvis man taber bolden der, så er det for alvor farligt i den anden ende. Men vi vil nok se et massivt Milan-pres her i starten af anden halvleg, og så må vi jo lige følge det først. Walter Senga, som altså kun har lavet 3 mål passere i denne sæson i A-ligaen. Berti. Og så Fana. Elegant rundet her af Frank Rijkaard. Virdis. Ancelotti. Virdis. Og der gælder det for Milan om at få fat i bolden, så Inter ikke kan starte et angreb. Men det ser her, det lykkes ikke rigtigt for Milan at fastholde angrebet. Og så må man arbejde igen for at få fat i bolden. De får bolden for hurtigt retur. Det er det, der er problemet, at når man har sendt en Barres eller en Frank Rijkaard med frem i angrebet, så er det farligt, hvis man taber bolden på kanten af modstanderens strafbare felt, for specielt Inter er vældig dygtige til hurtigt at spille bolden op, og har så gode folk som Fana og Matthäus liggende, der begge to kan skabe
chancer. Her ser vi Fana. Overfor så har han Rijkaard. Og hjørnespark til Fana. Fana var faktisk med til at vinde det italienske mesterskab for Verona. Sammen med Preben Elkjær. Hvorefter han blev solgt til Inter, og han er i gang med sin 4. sæson. Men altså noget overraskende med i dag. Jeg synes, han har gjort det ganske glimrende, været meget bevægelig. Her er det så Milan, Donadoni, Virdis. Og indkast til Inter. Man ser meget tit i den kamp, at 2-3 Inter-spillere er omkring Milans boldholder. Giver dem ikke ro et øjeblik. Storebror Baresi. Og så lillebror Matthäus. Frank Rijkaard tilbage til Galli. Donadoni. Van Basten. Færdig for prikkebolden ud. Indkast markerer dommer Delia. Virdis. Men igen 2-3 Inter-spillere omkring Milan. Boldholderen. Samtidig fik Milan-spilleren altså en tilsyneladende lille flænge. Der markeres der også for en mulig udskiftning. Lad os se her. Jeg tror, det var Donadoni. Og manager Saki har gjort klar til en udskiftning. Kampens første udskiftning. Og det er ikke særlig rart for Milan her, når man lige fra starten af halvlejen prøver at sætte modstanderen under pres. Og specielt synes jeg, at Donadoni har været en af de bedre på Milans midtbane og forsøgt at skabe spillet, hvorimod Ancelotti i modsat side har stået lidt sværere i billedet, men vi kan se, at hans hoved er blodigt. Det er en ordentlig flænge, han har fået under øjet. Det er et hændeligt uheld, ærgerligt uheld. Ja, man kan ikke andet end have ondt af Donadoni. Nu er han endelig kommet tilbage efter sin lange pause på grund af den skade, han pådrog sig i Beograd i Europacup-kampen, hvor han brækkede kæben. Endelig var han klar. Blev testet i går og igen her til formiddag og blev meldt klar af træner Saki. Og så går han ud her, hvor der er spillet godt 7 minutter af anden halvleg. Farvel og tak til Roberto Donadoni, og i stedet får vi så Manari på banen. Manari ind med nummer 16 i stedet for Donadoni. Men synd, hvis det yderligere skal svække et Milan-hold, der har haft
masser af uheld i denne sæson. Udover Donadoni, ja, så har hollænderen Ruud Gullit, som vi har snakket om. Også Filippo Galli har været væk, og Ancelotti har simpelthen også været væk i nogle kampe. Så det har været svært for træner Trapattoni Saki at samle et slagkraftigt hold, en slagkraftig enhed i sæsonens første 8 kampe. Fik slaget her, Fana, frem til Berti. Serena. Og afslutningen fra Bianchi. Bianchi, som Inter har fået fra Cesena. Colombo. Og Fana igen. Og igen ser vi, at Inters opspil er lidt for langsomt. Man ender med at spille bolden op i fødderne på Virdis eller Van Basten, som er omgivet af så mange spillere, og det er meget svære arbejdsbetingelser, specielt i italiensk fodbold, hvis man modtager bolden med ryggen mod det mål, man er på vej til, fordi forsvarsspilleren venter kun på, at man prøver at vende sig, og så falder taklingen. Første 10 minutter af anden halvleg er gået. Fortsat 1-0 til Inter. Og så koger det på San Siro. Jeg tror, der lurer en advarsel her fra dommer Delia. Og det gør det også. Den falder her til målscoreren Serena. Jeg har på fornemmelsen, at han må have sagt et eller andet til dommeren. Der var fløjtet for lang tid siden, men han fortsatte med at spille og sænke spillet. Og der er jo ingen tvivl om, at Milan er jo altså, som vi har talt om, det hold, der har hjemmebanen og har de fleste tilskuere i ryggen. Så der skal nok falde lidt af til dem nu her i slutningen af kampen, fordi de må jo forse, at de har alt at vinde og ikke ret meget at tabe, hvis de skal kunne gå en tur i byen den næste uges tid. Ja, ellers bliver det for lukket skøjet i hvert fald. Ja, det er Van Basten, der laver frisparket. Tessa er færdig. Gomi. Her mod indhopperen Manari. Det er både af markeringsspilleren Riccardo Ferri. Og modtager ikke, der kommer et gult kort. Nej, jo, jeg tror det kommer nu. Kampens 4. advarsel. Og det er ikke fordi jeg synes det har været sådan særlig ekstraordinært hårdt spillet, men meget intens. Det er Tassotti, der skal sparke frisparket. Ja, vi kan se, at Vadelli har fået en forbinding omkring panden efter sammenstødet med Donadoni. Evani. Og igen bliver angrebet brudt. Lothar Matthäus.
er luft under afleveringen, alt for lang aflevering. Og det er Matteus position og Fannas position, som Milan egentlig godt kunne lære lidt af. Disse to gode og arbejdsomme playmakere ligger ude i siderne, hvor der er lidt mere plads end inde på midten, hvor markeringerne er mere snævre, og får altså så mulighed for at rykke fri og skabe chancerne. Hvorimod Milans spil er for lukket, men lad os nu se her. Man prøver at komme igennem i midten af et centerforsvar, som er uhyggeligt stærkt. Og man burde nok prøve enten at sprede de to angribere, Virdis og Van Basten, sådan så man trækker deres personlige opvarter med ud i siderne, eller prøve at få nu Menari og Ancelotti, Ivani til at arbejde lidt mere ude på siderne, hvor der er mere plads. Hjørnespark fra Ivani. Maldini. Ja, det brænder på dernede. Og der mangler ligesom det sidste mum ind i feltet. Ja, skråafleveringerne ind i feltet, som vi har talt om tidligere, er et udmærket våben mod Inter, men de skal falde lidt tættere på strafbarfeltet, lidt længere oppe på banen, for at det kan blive rigtig farligt inden foran mål. Van Basten. Så det. Der for eksempel. Ja, der kom hovedstøds. Afslutningen for Virdis. Men stadig altså Inter foran. Colombo. Indkast til Tassotti. Virdis. Ancelotti. Hurtig afslutning her af Van Basten. Rammer en Interfod på vejen og giver hjørnespark til Ivani. Og Frank Rijkaard med helt fremme på første stolpe. Og frispark til Inter. Det er Bianchi, der ligger og tager sig til knæet. Dommeren viser, at han lægger tid til, og der er ingen tvivl om, at Inter vil forsøge at få tiden til at gå. Vi vil nok se flere eksempler på spillere, der ser ud som om, de er lige ved at dø, og så løber frisk et øjeblik efter. Men det er klart, at under det voldsomme pres, som Milan sætter på Inter, at der gælder det om at prøve at slå rytmen i stykker, sænke tempoet, få tiden til at gå, skabe spilafbrydelser for at slå deres rytme i stykker, og så slå kontra igen. Så det er de rimelig gode til i italiensk fodbold, må man sige. Det har de en vis erfaring i, ja. Men det skal ikke ødelægge det foreløbige helhedsindtryk af en flot teams fodbold. I et utroligt tempo.
Elegant spillet af Virdis til Baresi. Og hvad så? Colombo. Men det virker ret massivt nu, Milan-presset, det er også nødvendigt. Og offside. Så mægtig godt placeret. Delia. Men stemningen fejler ikke noget på San Siro. Mange af de godt 80.000 tilskuere har betalt 110.000 lire hver for en billet. Det svarer til lidt mere end 500 danske kroner. I alt er entréindtægten på et sted mellem 11 og 12 millioner kroner. Det er jo sådan i italiensk fodbold, at priserne for at gå til fodbold er jo betydeligt højere generelt end det vi kender i dansk fodbold. Og oven i købet til de store kampe, som den vi overværer i dag, der er priserne så yderligere skruet op. Så der kan godt bruges nogle udlønninger på det. Altså oven i købet er det ofte sådan, at tilskuerne faktisk bliver tvunget til at købe en billet oven i hatten, hvis man kan sige det sådan, til en lidt mindre seværdig kamp. Ja, hvis man vil ind og se nogle af storholdene møde hinanden, så bliver man som regel også tvangsindlagt til at købe en billet til en kamp mod et mindre betydningsfuldt hold, men det er jo lidt samme politik, som vi har i dansk fodbold med hensyn til landskampene. Den kan man efterhånden også kun købe i pakker. Meget smart idé jo, for dem, der arrangerer kampen. Berti, Matthäus, ja, flot. Et to-angreb her mellem Fana og Baresi. Og nyt forsøg for Fana. Maldini til Baresi og Rijkaard. Pasten. Det vil være frispark der. Ingenting, siger dommeren. I stedet en kontra fra Inter. Fana. Flot kommet tilbage af Frank Rijkaard, som var med helt op i den anden ende. Ja, Frank Rijkaard er de glade for i Milan. Han har spillet mere end 30 kampe i de 4 måneder, han har været i klubben. Og det giver faktisk en kamp hver 4 dage. Det er noget, der kræver sin mand. Fysisk stærk spiller.
Oven i købet trækkes der jo i øjeblikket næsten urimelige veksler på både ham og på Baresi, som bagfra skal gå med op og støtte den lidt tynde midtbane, Milan har i øjeblikket. Så ser vi Inter. Inters midtbane i denne her kamp er jo, eller har vist sig at være klart mere solid, og jeg kan også sige, at holdet har vel egentlig også i det, vi har set nu, demonstreret, hvorfor det er tophold i italiensk fodbold. Utrolig homogent hold, godt besat på alle pladser og meget solidt både i forsvar og på midtbanen. Og her var det en af de virkelig arbejdsstærke spillere med nummer 4, Colombo, der forlod banen, og i stedet kommer Mussi ind. Mussi, som også er en af Milans unge talenter, 25 år. Mussi altså ind med nummer 14. Jeg ved ikke, om det er fordi, eller på grund af hans lidt specielle hovedbeklædning, men jeg ser Fana her, det er alle vejen, synes jeg. Han er en utrolig arbejdskraft. Han var det i Verona, hvor han var motoren på Veronas hold, da de blev mestre. Og i det hele taget en spiller med en stor aktionsradius og samtidig pragtfysik, som tillader ham at arbejde overalt på banen. Frispark på Berti. Berti, der kom til Inter fra Fiorentina. Var et talentfuld spiller. 21 år. Og rygterne fortæller, at han faktisk kostede det samme som de to vesttyskere, Andreas Brehme og Lothar Matthäus til sammen. Frispark til Berti. Egentlig ret imponerende at se, at Inter fortsætter i et opskruet tempo, fortsætter med den ensrettede vej ned mod Milans mål. Her var de midt i anden halvleg fører med 1-0. Ja, specielt i betragtning af, at Inter jo spillede i onsdags en Europacup-kamp mod Bayern München, og at Milan faktisk har haft ro og fred til at forberede det her lokalopgør hele ugen uden at spille kamp, så man kunne egentlig godt have frygtet, at Milan ikke kunne stå distancen, men indtil nu har de været klart dominerende fysisk. Fæks detaljer, også lidt heldig. Fana her. Skal vi lige have bolden med. Og det får vi i hvert fald i form af et hjørnespark. Men en sejr her til Inter vil også være en stor opmuntring for træner Trapattoni. Trapattoni, der selv i sine unge dage spillede for Milan og var med til at vinde både de italienske mesterskaber og Europacup-turneringen. Og som i 10 år trænede Juventus, vandt 6 mesterskaber, Europacuppen for mesterhold, Europacuppen for pokalvinder, og som end også UEFA-cuppen og verdensmesterskabet for klubhold. Mussi. Det bliver for lukket Milan-spil. Virdis. Så har vi ham igen. Fana. Godt skift.
Baresi havde som så mange gange før læst spillet. Frispark til Ivani. Overtages af Ancelotti. Ancelotti, der har siddet udenfor et par kampe på grund af karantæne efter for mange gule kort. Vi nærmer os den halve time i anden halvleg. Stillingen fortsat 1-0 til Inter. ser her igen, hvordan Milan prøver at spille sig igennem banens midte, dybt ned i Inters centerforsvar, og mod et hold, hvor der kun er gået 3 mål ind i den her turnering, der er det altså ikke den rigtige taktik. Der skal mere bredde, man skal prøve at komme ud på kanterne og prøve at lave overtal på kanterne, 2-mod-1 situationer, og komme længere ned mod baglinjen, og så sende bolden ind til sine 2 farlige angriber. De har for dårlige arbejdsbetingelser på den måde her. Derud skal vi, og 1-2. Men det går i stå, og så kan Inter kontraangribe. Og må det ikke, det udløser en advarsel, det her frispark mod Berti. Den kommer her til Ancelotti. Ancelotti, som er rimelig meget vant til at se det gule kort. Men man kan ikke lade være andet end at være imponeret af dette Interhold. Godt på vej mod en ny triumf. Der er klar frispark her, klar advarsel til Ancelotti. Men som sagt, en imponerende start på turneringen for Inter. Med sejr i dag, så hedder det 9 kampe, 17 point, målscore på 15-3, hvis stillingen holder. Og det er faktisk rekord i moderne tid i italiensk fodbold. Juventus lå lidt bedre i sæsonen 85-86, hvor de havde indledt sæsonen med 8 kampe, 16 point. Til Interspillerne. Berti igen. Afslutningen fra Bianchi. Men læg mærke til, hvor elegant Interspillerne spillede sig ud af den trængte situation helt ned fra forsvarsrækkerne og hele vejen op, uden at en Milan-spiller rørte bolden. Mens det i den modsatte ende virker noget mere tilfældigt. Frisparket.
Bergomi og Rijkaard. Det er jo det, det gælder om i moderne fodbold, enten man kan lide den ene eller den anden spillestil. Om man angriber højt op på banen, eller man som Milan laver et tæt filter af forsvar fra midtbane og helt ned i eget strafsparkszone, så gælder det om ved bolderobring at omsætte sin bolderobring til hurtigt angrebsspil, så man kan nå at skabe målchancen, inden modstanderne kommer på plads. Og det demonstrerer Milan i dag. Inter i dag, at det er de faktisk utrolig dygtige til. Maldini. Sacchi råber og skriger på sine spillere. 5 minutter tilbage. Bagud 0-1. Musi. Frispark til Musi. Ja, det kan godt blive 5 hektiske minutter. Stort set samtlige spillere inde i Inters straffesparksfelt. Skub i ryggen, markerer dommeren. Og så skal vi have en udskiftning fra Inters side. Det er den ellers utrættelige Fana, der skal ud. Fana, som jeg synes har gjort et kolossalt stykke arbejde, bliver erstattet af spilleren med nummer 15, Morello. Ja, der bliver givet taget. Og frisparket til Inter. Mattioli. Van Basten. Han har det svært, Van Basten. Hvor har vi Virdis? Ham har vi der. Men også Valder Senga. Den anden vej. Det er faktisk indhopperen Morello, der får indkastet, og det sætter en af målscoreren, der han overlader bolden nu til Berti. Så går der også lidt tid med det. Afslutning her. Elegant lavet. Evani. Han løfter først bolden over Matthäus, og så et godt venstrebens flugtskud. Men lige over Inters mål.
Morello. Fem minutter tilbage. Naturligt, men Tassotti. Og det igen, kan vi sige, midt op ad banen, lige ind i hovedet på det solide interforsvar. Ja, det er ikke det mest dygtige i fodbold. Det må man nok sige. Vi kan sige, at Milan har flyttet sin libero Baresi op på midtbanen for at sætte et sidste pres ind. Men man skal altså lidt mere ud på siderne, som vi har sagt så mange gange. Det er jo let nok, når vi sidder her. Bolden har været ude over sidelinjen. Der er den frispark. Saki dirigerer igen sine tropper. Nytter det noget? Ja, det er nogle svære bolde, de får fremme. Virdis og Van Basten. Morello på højre kanten. Hov, skal de have bolden med? Den snupper Milan i stedet for Frank Rijkaard. Spillet. Et fuldstændig kompromisløst forsvarsspil. Så vi igen her er færdig. Hjørnespark til Milan. Ivani. Det er Maldini nu, der ligger helt alene nede på en halvdel. Stor chance her. Baresi. To og et halvt minut. Morello. Den der er fløjtet for enden. Fløjtet for offside. Van Basten. Men meget tyder på, at Inter stille og roligt nu kører sejren hjem. Inter, der i næste spillerunde, næste søndag, skal møde Juventus med Michael Laudrup her på San Siro. Van Basten. Fra hjørnespark. Formentlig Milans sidste mulighed.
Evani ud for at sparke. Og her lyder så slutsignalet fra dommer Pietro Delia. Sejr til, nej, den er ikke fløjt af. Han fløjter for offside. Ja, det lød som om et for Interspillerne befriende slutsignal, men vi skal lige have de sidste sekunder med. Vi er gået 20 sekunder over tiden. Men vi må nok være imponeret over et middelmådigt hold de sidste 2-3 sæsoner, og nu pludselig er gået hen og blevet et ganske suverænt hold i den italienske liga, nemlig Inter. Ingen tvivl om det. De nyindkøb, som Inter har foretaget sig denne her sæson, både i Vesttyskland, selvom nu Breme ikke var med i dag, og også rundt omkring i de øvrige italienske klubber, har virkelig skabt et meget homogent hold, som hænger fantastisk godt sammen. Der er en meget fin arbejdsfordeling på holdet, og man opererer ud fra dette utrolig stærke og kompromisløse forsvar og en tæt besat midtbane. Og det er meget, meget vanskeligt at spille mod sådan et hold. Specielt når man som Milan ikke kan møde i stærkeste opstilling og ikke kan få spillet rigtigt til at hænge sammen. Men det bliver svært for Milan nu, 7 point efter Inter. Men der er jo andre gode hold i den italienske liga, så det vil sige, turneringen er jo ikke afgjort endnu. Du skal lov. Frank Rijkaard. Gjort her af Musi fra Milan, men også en strålende refleksredning fra Senga. Og her tror jeg fløjte lød, det gjorde det. Det var altså for sidste gang i denne kamp, at den lille ært i den sorte fløjte fik lov at trille. Lokalderbyet er forbi her på San Siro. En glad og tilfreds Senga her løber sine kammerater i møde, og her går en vel nok mere tilfreds træner Trapattoni. Inter stadig ubesejret i den italienske A-liga med sejren på 1-0 over ærkerivalerne fra Milan. 80.000 tilskuere på San Siro og masser af mennesker rundt omkring i gaderne vil snakke fodbold de kommende dage. Ingen tvivl om det. Målet scoret af Serena efter 22 minutter spil i første halvleg, og altså ny triumf for Inter. Og hermed siger Niels Christian Holmstrøm og Flemming Toft tak for denne gang. Tak for en ny oplevelse fra den italienske